sagde, hun elskede ham og gav ham 2 børn. Han gav hende en villa i Farum og et sommerhus i Sydafrika. Så en dag forsvandt han ud af hendes liv. Siger hun, det går godt, men jeg har en kedelig nyhed at fortælle dig. Din far er ikke kommet hjem fra golf. Det var et drab, der rystede Danmark og Sydafrika. Slog Maria Poulsen sin mand ihjel. I'm a good mom and can even get better. Journalisten Helle Maj satte sig for at finde sandheden bag drabet. Det tog over 5 år. Læs hendes historie. Om bloddiamanter, guruer, hemmelige elskere og afrikanske stammeritualer. Og om 2 små børns værste mareridt. En krimi fra det virkelige liv.